er signeret af Danmarks bedste trommeslager i TV2. Svend Gavn. Og han har doneret den her, skrevet en lille autograf og en hilsen til dig. Så den får du. Vi lægger den heroppe. Det er nogle tykke nogen, jeg tror ikke, de er ikke så nemme at sige. Det kan man høre det ikke. Ja, det var Emmo på Musikalsk. Det var Emmo på Musikalsk. Nej. Så kommer A. Der har vi været ansvarsbevidst. Det var ansvar.
Er det en fugl? Nej, det er Magnus Ting. Er det en fugl? Nej, det er Magnus Ting. Det er Magnus Ting. Det er Magnus Ting. Han kan ikke komme ned, om han så vil. Er det en fugl? Nej, det er Magnus Ting. Er det en fugl? Nej, det er Magnus Ting. Det er Magnus Ting. Det er Magnus Ting. Han kan ikke komme ned, om han så vil. Er det en fugl? Nej, det er Magnus Ting. Er det en fugl? Nej, det er Magnus Ting. Det er Magnus Ting. Det er Magnus Ting. Han kan ikke komme ned, om han så vil. Du kan godt blive stresset, men det ender altid med, at vi hygger os sammen. Du kan godt lide, jeg kan godt lide, når vi leger sammen, og du hygger om mig. Jeg elsker dig. Magnus, det er det samme som William sagde. Men jeg elsker dig også, og du er rigtig sjov og hyggelig at være sammen med. Og ja, jeg elsker dig. Rigtig højt. Og så har vi lige en ting. Altså, I behøver ikke gøre det nu, men inden I går, så får I en seddel, og så skal I skrive en god ting om Magnus, og så hænger vi den op på opslagstavlen der. Bare se det her hen. Så siger du tiden. 4,4. 4,4. 4,410. Ja, 4 hvad? 4,4. Og jeg er flot.
hår. Og alle pigerne vil sige, at jeg er et hug. Jeg giver dem ret, for jeg er nemlig smuk. Eller det piger er jeg pænt sej. Flot figur og cool, ja det er mig. Jeg synes nu ikke, det er så svært. Og helt på håndene siger jeg snart skal få det lært. Jeg hedder Magnus, og jeg er 14 år. Har noget tøj og rigtig lækkert hår. Og alle pigerne vil sige, at jeg er et hug. Jeg giver dem ret, for jeg er nemlig smuk. Derhjemme er jeg en arbejdsbil. Jeg er under haven, det kan jeg lide. Jeg rydder op, gør rent, laver mad. Så bliver jeg svedig og tager et bad. Jeg hedder Magnus, og jeg er 14 år. Har noget tøj og rigtig lækkert hår. Og alle pigerne synes, jeg er et hug. Jeg giver dem ret, og jeg er nemlig smuk. Når jeg bliver stor, vil jeg ansætte mig far. Så skal de knokle, den ting den er der klar. Og alle pengene som de har nu gemt, dem skal jeg have, dem har jeg ikke glemt.